Hej, mit navn er Lasse Gammeljord, og jeg er kommunikationsrådgiver. At komme i medierne, hvor du får mulighed for at fortælle om din virksomhed og hvordan du skaber værdi for kunderne, er en fantastisk eksponering. Du kommer ud til tusindvis af læsere, du får mulighed for at fortælle nærmere om jeres produkter, og samtidig så får du mulighed for at skabe en fundamental tillid. Desværre så er der mange virksomheder, som ikke formår at komme ud over rampen og få deres historier i medierne. Og det er drønærgerligt. Men der findes heldigvis råd for det. Det, som du kan gøre, det er at arbejde med tal i dine historier og for eksempel inkorporere opgørelser eller din egen undersøgelse i din pressehistorie. Fordi sandheden er, journalister de elsker tal i pressehistorier. Tænk over, hvor ofte du hører vendinger som ny undersøgelse viser, eller undersøgelser foretaget af YouGov, Epinion eller Gallup eller tilsvarende. Og det hænger simpelthen sammen med, at du har mulighed for at lave nogle høje aktuelle historier. Du har mulighed for at få noget evidens ind i dine historier, og det betyder, at de bliver trykt rigtig mange steder. Spørgsmålet er så, hvor henter du dine tal? Det skal vi se på nu. Her har vi lavet en undersøgelse for A+ Bilsyn, Danmarks største bilsynsvirksomhed, og man kan se her, at vi har fået over 2.500 besvarelser. Altså er der tale om en undersøgelse, som i bund og grund er repræsentativ for de 2,6 millioner danske bilister. Vi har gået ind og taget temperaturen på en række aktuelle problemstillinger, som vi har fået rigtig meget presse på. En af de PR-historier, som vi lavede på baggrund af undersøgelsen, er den, som du kan se her. Undersøgelse, bilister bakker op om fotovogner. Vi har netop gået ind og taget pulsen på et brandhot emne og hørt bilisterne om deres mening omkring det. Og vi kunne altså se, at bilisterne bakker op om fotovogner, selvom de faktisk slipper eller skal betale en del bøder. En anden pressehistorie, som vi har skabt på baggrund af undersøgelsen, den ser sådan her ud. 520.000 bilister risikerer snart nummerpladebøde. Den handler selvfølgelig om, at fra den 15. november, der træder en ny lovgivning i kraft, der betyder, at danskerne de skal have tyverisikret deres nummerplader. Har man ikke det, så risikerer man en bøde på 1.000 kroner. Så der er selvfølgelig tale om utrolig aktuelle historier, og det skaber rigtig meget presse. Her er eksemplet med historien om de 520.000 bilister, der snart risikerer en nummerpladebøde. Og her synes jeg, det er slående, at den er blevet bragt i løbet af et døgn over 30 steder. Der er ikke nogen tvivl om, at sidder man med en historie som den her, jamen, så kommer man ud til tusindvis og atter tusindvis af brugere. Så det, du har fået her, det har været nogle få eksempler på, hvordan man kan lave presse og rigtig meget omtale i medierne på baggrund af undersøgelse. Det er jo bare nogle få eksempler. Du har også mulighed for at lave det i mange andre brancher, uanset om du er arkitekt, om du er rørlægger, om du er advokat eller hvad det kan være. Så er der mulighed for at lave rigtig mange skarpe historier på dine undersøgelser eller dine tal, dine egne opgørelser osv. Pointen er, brug tal, så har du mulighed for at øge din eksponering. Rigtig god fornøjelse.